går med i venstre side. Spilmand. Så tror jeg, der er lukket. Chris Katongo, der kommer ind foran Ken Emil Petersen her. Det er også et godt indlæg. Spilmand var vel lige, og ham der var, skal man sige, skurken omkring straffesparket, om det var der eller ej. Så var det ham, der blev skurken i den situation, og her er det fremragende indlæg. Katongo kommer i løbet, og Ken Emil Petersen lidt på flade fødder står, og han kommer til at løbe i ryggen på ham. Prøv at se her, han står i ryggen på ham. Ken Emil Petersen forsøger lige og kigger, da han flytter hovedet fra Katongo ud mod bolden, så tager Katongo løbet, og den ligger helt perfekt. Han når ikke ind til den, Ken Emil Petersen, og derfor så bliver han i hvert fald noteret og sætter gang i værmøllerne her. Det er selvfølgelig en klud i ansigtet. Ligger godt den der er mål. Katongo. Og så er der tid til flikflak. Endnu en gang ligesom i lørdags mod Horsens, men det er en super lagt frisparksaflevering fra Thomas Rasmussen, som løber forud her. Rigtig godt lagt, men det er jo identisk situation som den, han scorede på. Der var tvivl om, det var ham, der havde scoret forleden dag mod Horsens. Der var det i modsatte side. Bolden lang tid undervejs. Og ja, FC Midtjylland forsvaret giver dem lov til at løbe ind til den. Følger ikke helt med i spillet. Så meget identisk med det mål, han scorede forleden dag, som man ikke rigtig vidste, om skulle krediteres Katongo eller Reto. Det er meget pudsigt, fordi på Brøndbys hjemmeside, der har man krediteret Katongo. Hvis man kigger på alle mulige hjemmesider, fodboldhjemmesider, så er det Reto, der har fået scoring. Men den her, hurtigt taget frem mod Tobias Mikkelsen. Katongo kommer til derinde. Han kan godt nå den. Katongo 3-0. Det dufter ikke bare af flikflak, men også af pokalfinale for Brøndbys vedkommende. De skælder ud her. Jeg ved ikke, om det er fordi, de mener, der er offside. Der bliver spillet frem her. Erik Rasmussen er stiktosset og klæder sig ned til Palle Olsen, linjedommeren dernede. Det er sparket meget hurtigt. Jeg tror måske, de venter på, at der skal fløjtes. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald er det rigtig godt løbet. Det er rigtig godt løbet af Tobias Mikkelsen. Og meget lækkert, meget uselvis for han sparket ind over. Desværre for Lasse Hein. Afleveringer, og så er de altså igen smukket ud i siden. Ja, forsøger de så at komme frem til Katongo. Og denne gang vandrer fra Katongo. Ja, han skal altså bruge en del chancer for at få scoret, og for at vi kan få flikflakket igen. Men han er der, og han er der endnu en gang, Chris Katongo. Sådan er muligheder. Martin Eriksson i en friløber, og det kan definitivt afgøre kampen. Stolpe og Katongo følger op, og 1-0 til Brøndby. Han scorer og flikflakker, og det betyder med 99% sikkerhed, at Brøndby allerede efter mindre end 10 minutter spil er klar til pokalfinalen 1. maj. Lige pludselig var der gavebod nede bag, må vi sige. Ja, gavebod, altså et hjørnespark, som ikke bliver til noget for FC Midtjylland. Kim Daugaard, der spiller denne her gode aflevering, dybe aflevering, hvor forsvaret ikke får lukket ordentligt sammen. Altså lidt svagt forsvarsspil, vil jeg sige. Eriksson, der kommer ned med sit venstre ben, og Katongo, der bare skal have den over stregen. Og dermed er Chris Katongo oppe på 5 mål i de sidste 4 kampe for Brøndby. Han har virkelig fundet målformen. Kamp nummer 43, hvor han scorer mål. Forsvaret sige har været så meget i ubalance, som de har. Og Tobias Mikkelsen startede fint og gået lidt i stå, som anden halvleg er skrevet frem. Daniel Vass med indlægget. Og så er der fart derinde! Chris Katongo og udlignet. Og så er der altså flikflak igen på Brøndby Stadion. Han fik sat hovedet på det indlæg der. Og så er der udlignet. Og lige var glade dage dernede på Faxe-tribunen. Jamen er det ikke vanvittigt? Vi har lige sagt til ham, at det skal komme fra ikke hans røde støvler, men her fra hans pandebrask. Det er en Daniel Vass, som søger godt med frem. Og den bliver forlænget, og så kommer han derinde. Imellem en Thomas Fransen og... men han sætter sig godt igennem den med hans fysik. Ja, det er Dan Anton Johansen, der ikke rigtig kommer ind på kroppen af ham her. Hold da op i stregregning for Viborg, som har kæmpet forbindeligt. Og her ganske kort før. De skal have løbet mere dybt på Brøndby, ikke? Altså... Har bolden på midten, så skal Katongo søge dybden. Der! Alexander, der er Katongo en friløber. Det kan blive 2-1, og det gør det! Så er det flikflak-tid.
Og det der dybdeløb, som ja, du rammer plet der, Per, det må man sige. Det dybdeløb, du efterlyser, det er jo det, der udløser scoringen for Køhlert og hans mænd. Og nogle gange har han ikke fået bolden, Katongo, fordi han lå i offside-position. Medspillerne havde set det. Denne her gang lægger han sig lige på den rigtige side. Det drejer sig om en halv meter. Rigtig godt løbet af Katongo. Prøv at se her engang. Søger lige ned i banen. Der bliver den spidset væk, og så er han væk på det rigtige tidspunkt. Og den kan ikke trækkes offside af Ulrik Laursen. Sikkert sparket ind. Sådan der Martin Eriksson. Ja, han har lavet mange af de der små raffinementer i sit spil i dag, Martin Eriksson.